Få en forrygende oplevelse i bluesmusikkens tegn, når Blues Heaven i Arena Nord byder på hele 17 timers musik på 2 scener og 14 bands fra USA og den øvrige verden. Det bliver et overflødighedshorn af blues, rock, gospel og soul i verdensklasse. Som Klub Nord-medlem får du 200 kroners rabat på weekendbilletten. Læs meget mere om Blues Heaven og billetbestilling på klubnord.dk.